For at vi kan træne noget som helst ved brug af klikkertræning, så kræver det selvfølgelig, at hunden kender klikkeren, og den ved, hvad det betyder. Og Spot her, han har aldrig trænet klikkertræning. Jeg har ikke haft ham så lang tid. Så det er en god lejlighed til at lære ham, hvad klikkeren betyder. Når vi klikker, så giver vi en godbid relativt kort tid efter. Og det er rigtig vigtigt, at du finder ud af, hvad for en godbid, der er god til din hund. Nogle hunde kræver bare deres tørfoder. Det er dog de færreste, vil jeg sige. Nogle hunde kræver noget, der er lidt bedre, nogle gode bløde godbidder. Og nogle hunde kræver måske lidt frikadeller fra aftensmaden dagen før. Jo sværere opgaven er, jo bedre skal godbiden som udgangspunkt være. Det betyder også, at hvis du træner ude, hvor der er mange forstyrrelser, så skal godbiden også være en lille smule bedre, end hvis du træner hjemme i haven. Man kan sammenligne det lidt med, når vi går på arbejde, at hvis vi arbejder over, så får vi også en lille smule ekstra løn. Det er det samme med hundene. Spot. Nu har jeg taget sådan nogle helt almindelige små bløde godbidder her til ham. Nu skal vi lære Spot, hvad klikket betyder. Og det gør jeg ved, at jeg klikker og giver ham godbid lige bagefter. Og det gør jeg 5-10 gange i træk. Og jeg har ikke hånden med godbiden fremme. Jeg vil gerne have, at han ikke kigger på min hånd, men at han i stedet for tænker sig lidt om og tænker på, hvad det her betyder. Så jeg fjerner hånden med godbidder hver eneste gang, at han har fået en. Det vi lærer hunden nu, det er, at vi lærer hunden, at når den hører klikket, så betyder det, at der kommer en godbid lige bagefter. Hunden danner en kæde op i hjernen mellem lyden og godbiden. Dygtig. Jeg er god til det. Når man har gjort det sådan en 5-10 gange, så holder man lige pause et par minutter og lader hunden tænke på noget andet. Og så kan man gentage igen. Man gentager de der 5-10 klik med efterfølgende belønning. Det gør man cirka 3 gange. Når så man har gjort det, så kan man teste, om klikket det virker. Om hunden har forstået, hvad det betyder. Og det kan man ved, at man for eksempel går ud i haven eller går op i stuen, og hunden har fokus på noget andet. Den skal selvfølgelig ikke stå og snuse til det lækreste i verden, men den har lige tankerne et andet sted. Når den så har det, så klikker du, og så ser du, hvordan hunden reagerer. Hvis hunden reagerer og kigger på dig, så skynder du dig at stikke den en godbid, fordi så har den faktisk forstået, hvad det betyder. Hvis hunden ikke reagerer, så er det tilbage at træne. Nogle hunde, de skal have det her gentaget 10 gange bare, andre skal have det gentaget 40 gange, måske over flere dage. Det er meget, meget individuelt, hvor hurtigt de lærer det. Men før man ligesom har fået hunden til at forstå, hvad det her betyder, så kan man selvfølgelig ikke klikke og træne. Spørg. Skal vi prøve igen? Jeg tror, Spot synes, det er de nemmeste godbidder, han nogensinde har fået. Og man skal være ret opmærksom, når man indlærer klikkeren på, at hunden ikke gør noget bestemt hver gang. Vi kommer hurtigt til at lære hunden noget her. Det betyder, at hvis hunden hele tiden kigger på hånden med godbidder for eksempel, eller hvis den gør et eller andet bestemt lige det, du klikker hver gang, så kan du altså godt komme til at indlære, at det er det, klikkeren betyder. Så vær opmærksom på, at hunden bare er afslappet og ikke kigger alt for meget på den hånd, du har godbidder i.